forventer turen bliver spændende at lære det. Skal vi i byen? Nej. Der er ikke særlig meget gang i den her. Bygnes er det. Det er på morgenstunden af, det snyd. Nå, Bygnes han er ikke så... Bygnes er en kommentar. Hvor skal vi hen? Jeg får de bukser. Hvad har du af forventninger? Ikke særlig høje forventninger. Ikke særlig mange. Min far han har været inde og kigge på hotellet, og det er kun fået 1 stjerne. Kiss! Okay. Hvordan har I det med det? Vi er lige ankommet. Vi skal ikke finde. Hvordan synes I værelserne er? Vi er i ekstase. Vi har udsigt til en anden bygning. Men Pause. lille toilet, utroligt faktisk. Man kan ikke vinde derinde. Startede vi med i går? Jamen, vi startede med at tage på Shakespeare Globe, hvor vi havde en guide, som var rimelig sjov. Han viste os rundt derinde, så vi kunne prøve nogle ting og lave sådan nogle workshops derinde. Ja, og så var det noget med et kunstmuseet bagefter. Ja, så tog vi på Tate Modern, hvor vi fik udvalgt et ark papir, hvor vi havde nogle opgaver. Vi skulle gå rundt og finde nogle moderne kunst, som passede til opgaven. Så vi gå rundt og finde det og lede efter det. Så var vi ude og snakke med en journalist. Og hun var fra konkurrencen fra BBC. Ja, og så havde vi nogle forberedte spørgsmål, som vi skulle spørge hinanden. Så det var ret spændende. Det var rigtig spændende. God dag, og så var vi bare i byen, og det gik ikke så godt, fordi vi kunne ikke rigtig komme ind nogen steder, fordi vi har nogle 94'ere. Nej. Vi har været på en guided tur i Øst-London med street art. Og vi har... Masser spændende maleri. Ja. Vi har blandt andet set Banksy og King Robbo. Så har vi været på Brick Lane og spise burger. Meget kunstnerisk kvarter. Meget spændende. Ja. Spændende. Hvad var det der Occupy Wall Så vi Street? til Occupy Wall Street. Og hvad var der der? Der var en masse telte, hvor de havde slået sig ned og boede simpelthen der. De gik ikke i bad eller... De lugtede utroligt dårligt. Utroligt dårligt. Faktisk utroligt grimme mennesker. Rigtig grimme mennesker faktisk. Og satan. Det er faktisk en af kravene for at komme derind. Det skal være glat. Prøv lige at synge. 1, 2, 3. Ja, ånden i min bien, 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 ånden i min bien. Vi startede med nede ved St. Pauls Kirke, hvor at BBC's hovedcentral lå, og vi skulle ind og møde en af vores lærer, Anders' venner, som var fra BBC. Han var journalist, og blandt andet interviewede Danmarks pleasure girl, Pia Kjærsgaard. Og der filmede jeg så lidt inden, og det måtte vi egentlig ikke, men jeg crimede eller skjult kamera. Og så bagefter det, så blev vi sendt ud i nogle grupper, ud til nogle kvarterer, hvor vi skulle interviewe befolkningen. Min gruppe blev så sendt hen til noget, der hedder Marylebone, hvor alle de rige bor. Og det var virkelig nogle rige svin, der boede der. Det var sådan noget, der blev rundt i Porsche og med slikfor, og jeg ved ikke hvad. Der var ingen bandanas. Lidt kedeligt, så vi tog videre til Camden Lock. Som var et marked med en hel masse fucked up butikker. Vi kom ind i sådan
mærkelig cyberbutik med alle mulige neonlys. Virkelig fucked up mennesker med dreadlocks og Dragon Ball Z briller og jeg ved ikke hvad. Og det var også ulovligt at fotografere derinde, men jeg fyldte med alligevel. Og til sidst så skulle vi tilbage til Sankt Pauls Kirke, og så var der gudstjeneste. For alle penge. For alle penge. For alle penge. Og er du rundt i bilen? Nu skal jeg skide. Nå. Bundt i hovedet. Hvad så der? Hvad har vi lavet i dag? Vi stod derop tidligt i morges efter en god gammeldags bytur. Ja. Yeah. Jeg er 30. Og vi havde været på bøssebar. Nej, men der var nogle. Mange bøssebarer. Ja. Så var vi der på den danske ambassade. Yeah. Og de fortalte lidt om politik i England og omegn. Så har vi også været i Camden Lock. Og se på damer. Se på damer. Og der er en blanding af et loppemarked. Og så var vi ude og spise. Hele klassen dog. Og vi fik slik af en gammel mand. Det gjorde vi. Det. Og han samlede os ikke engang op. Det var en venlig gæst. Den var pisse fed. Mega fed, den har været fucking mega god. Nu var den god. Har været rigtig god. Og spændende og lærerig. og lærerig. Og vild. Og vild. Og hård, men på den gode måde. Og også fed og Vi har haft rigtig ondt i benene. Og jeg er blevet syg af de dumme mængder. 3. Hun kysser med 3. Og den ene holder. Jeg kysser ikke med 3.